Der var engang en pige, der hed Fiona. Hun var meget glad, men en dag slog hun sig. Au, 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 au. Der gik hul på benet, og en bakterie slap ind. Zut. Inde i blodet blev en bakterie til flere. Et hvidt blodlegeme kom forbi og sagde: Nej, hov, det går jo ikke. Så bliver min menneske jo syg. Så det hvide blodlegeme spiste bakterien. Haps! Smask, smask, smask. Jubi! Nu er vi raske igen. Og så var Fiona rask og glad igen.